Institutioner, store køkkener, restauranter og kantiner, de står for 60.000 tons madspild i Danmark om året. I store køkkener og kantiner og sådan noget, der bliver man viden om sit madspild ved at gøre, ligesom Margit hun har gjort, inddrage sit personale og oplyse dem, og så laver man en fælles indsats på ligesom at registrere, hvad har man af madspild, og man skal i køkkenet blive enige om, jamen, hvad har vi her, der er madspild, og hvad har vi, der er madaffald? Jamen, vi er jo en Nissum efterskole, som er en efterskole med 160 elever, og vi laver mad til både elever og personale, så vi laver mad til 180-90 stykker hver dag. Jeg tænker det der med, at de får vidt, at har mange millioner tons madafspild i Danmark, det kan de slet ikke forholde sig til. Vi skal simpelthen lige i vores egen lille skole og se, hvad gør vi her. Men det betyder meget for mig personligt, at vi smider mere mad ud end højst nødvendigt, at der bliver spist så meget som muligt, fordi det er, man skal ikke smide mad ud. Det der med, at en elev tager en bid af en pære, så tænker jeg, at nu kan jeg spise resten. Og så smider de bare ud, og det har jeg set så mange gange, så jeg tænkte, det vil jeg gerne have lidt fokus på. Så det tror jeg bedst, vi kan vise dem mere, at de får nogle faktatal her fra stedet. Og det er derfor, jeg gerne vil have sådan en vægt ud, så jeg kan bevise overfor dem, men det er faktisk det, I gør. Den er utrolig nem at bruge. Jeg tager simpelthen og løfter låg af her, og så kan jeg lige hælde det her i. Og så lægger låg på igen, og så trykker jeg simpelthen, det er jo så grønt affald. Det synes jeg er nemt. Det er ret tydeligt her, fordi det giver et godt billede af, om morgenen, der ved jeg normalvis, så er der ret meget, der er lidt mælk og lidt havregryn, der ryger ud. Og så om aftenen der bonger den så helt vildt ud. Det er derfor, jeg lige investeret en masse nye tallerkener, der er lidt mindre. Så vi kan prøve, om vi kan mindske madspild. Vi her på Teknologisk Institut har i samarbejde med Bjerringbro Vægte fået udviklet en madspildsvægt og en webplatform til løbende monitorering af den madspild, der bliver produceret i forskellige køkkener. Man kan så at sige godt kalde det her bare for en online skraldespand. Vi skal ændre så lidt på deres arbejdsgange som muligt, ellers så har vi erfaringer med, at det bliver for omfangsfuldt i et allerede stresset miljø. Målet er, at vi på sigt skal kunne koble de data, vi får her, med andre datakilder i køkkenet, såsom menuplanlægning og indkøb, for løbende at kunne optimere på den madspildsindsats, der foregår.